Kan I huske Melba? Nu løber jeg lige lidt. Jeg har jo fået hende her for 2 dage siden, der var der mange af jer, der så. Og I kan godt se, nu kan jeg sådan set løbe med hende. Og der er stimuli på ved de her 3 hunde, ikke? Ved Wendy, som man kan følge ind i vores VIP Academy fra hun er 8 uger til hun bliver 2 år. Hun er snart 1 år, ikke? Og Honey og Smiller på. Og det handlede om, der kom et navn, ikke? Så kan man selvfølgelig komme på det indkald. Værsgo, Honey. Smiller. Melba. Hvordan? Wendy. Sådan der. Jeg går lige en tur med hende igen. Det handler om... Kom, skat. Ja. Ja. Det handler om, det er, at hun skal følge efter mig jo. Og uanset hvor jeg går, og uanset hvad der sker. Uanset hvad der sker med hunden. Og så kan vi jo... Det er jo godt se, vores de flytter sig jo, fordi de godt ved, at... Hey, det må de ikke. Altså, gå hen til en fremmed hund, det er jo... Det er no-go. Det må man ikke. Før end, at man får lov. Altså, er det det, vi skal, ikke? Men det er jo deres arbejde. Husk det. Melba, kom. Ja. Sådan der. Så vi får lidt... at hun egentlig bare følger efter. Så kan man sige, det er sådan lidt kedeligt det her, vi bare går rundt her i haven. Jeg kunne også bare gøre det ude på vejen, det har vi også gjort. Men i første omgang, så handler det her jo om, at, kom skat, sådan, at få ro på, at følge efter os. Sådan så hunden egentlig siger, nå okay, jeg skal følge efter, jeg får de her godbidder for det. Og så begynder vi at skrue op for det. Altså så begynder vi at skrue op for alt det sjove. Fordi der er jo mange, der egentlig tror, jamen Henrik, dine hunde, de er så rolige, og de tager det stille og roligt. Ja, ja, de skulle også hunde, ligesom jeres er. Selvfølgelig er de det. Og det kommer jeres hunde også til at være, altså selvom der er ro på. Vi starter bare med roen og siger, det billede, det vil vi have, den skal ting. Ro på, slap af, gå ved siden af mig, tag det stille og roligt og alt det her. Og så bygger vi alle lejene op som godbidstræer og ud og søge og alle de her forskellige ting, som vi laver. Så man kan spørge, var det lucky punch? Ja, det bestemmer du sådan set selv. Men det er jo noget, jeg gør hver dag, det her. Ikke med hende, men med alle mulige hunde, ikke? Og hun gør det jo godt. I kan se, hun tager det jo roligt. Det her med at springe op og kameramanden, det gør hun jo heller. Ja, og du smasker, gør du. Det er du god til. Kom, skat. Kom. Ja. Og det er ligegyldigt, hvor meget vi går ind imellem de andre hunde her, kan I se. Så er det sådan. Nå, jamen det er jo ikke fordi... Hun har jo ikke kørt færdig, vel? Hun har jo kun været her 2 dage, og hun skal jo være her i en uge, ikke? Så så siger hun, nej, skal jeg lige gå hen til kameramanden? Og så skruer jeg mig lige op, altså sådan på den fede, siger jeg, det kan ikke betale til skat, hellere være herinde, ikke? Så hun har da ikke kørt færdig på 2 dage, selvfølgelig er det ikke det. Og fordi at jeg kan gøre det her på 2 dage, forventer jeg jo ikke, at I kan gøre det samme. Men det er jo ligegyldigt, om I skal bruge 1, 4 eller 8 uger på at komme derhen. I kan se det inde i VIP Academy, hvordan man gør, og hvordan jeg gør det. Kevin Magnussen kører også væsentligt bedre bil, end jeg gør. Det betyder ikke, at jeg ikke kan køre bil, vel? Jeg kan bare ikke køre lige så stærkt rundt i svingene, som han kan. Og det er jo sådan, det er. Tak. Tak. Ah, det er godt, skat. Sådan det er. Og så laver vi lidt sjov og ballade. Det ved du også godt, hvad jeg er, ikke, skat? Sådan det er. Så laver vi lige det her. Så siger jeg, nu prøver jeg faktisk lige noget. Jeg har ikke prøvet det her. Nu prøver jeg det lige. Honey, Smiller, Wendy, så gør. Sådan det her. Hun skal blive der, og det får hun selvfølgelig for. Sådan det her. Var det godt, skat. Prøv at høre. Lucky punch eller ej, det må du selv om. Men jeg har selvfølgelig trænet de her 6 øvelser, også både i går og i forgårs. Så hvis jeg kan det med jeres hund, så kan I det selvfølgelig også selv. Så nu vil jeg lege lidt videre med hende, fordi nu skal hun skrues lidt op efter de her 2 dage. Sådan, nå. Skal vi til at lave godbidstræ? Skal vi til at lave nogle andre ting? Men det kan I se på en anden video, hvordan jeg introducerer hende med det. Ikke? Så jeg går lidt videre med hende, og så håber jeg, I får blod på tanden til, at I også godt kan gøre det. Der er jo god weekend nu, så det er jo bare at give den gas. Ja, skat der. Med weekenden. Kom, skat. Sådan. Så vi ses, og god træning. Kom, skat. Ja.